Den her skriveopgave, den er lidt speciel, fordi den tekst, vi skal skrive her, det er teksten til forsiden. Den tekst, den skal handle om gavekort. Det vil sige, det er det vigtigste søgeord for os overhovedet. Og til det søgning gavekort, der knytter vi så også restaurant og wellness og hotel. Men hovedparten skal selvfølgelig ligge på selve ordet gavekort. Så du kan se forsiden, så prøver vi at holde sådan et forholdsvist minimalistisk snit. Men vi bliver nødt til at have noget tekst ind i den her side. Og det jeg planlægger, det er, at jeg vil flytte den her overskrift her en smule længere herop. Jeg vil putte søgefunktionen en smule længere op. Og det luft, der bliver ved at flytte de her to objekter eller elementer op her, det luft, der ligger her, det vil give plads til en indledende tekst. Måske en 3-4 linjer om gavekort, om live peaks, eller hvad folk de kan finde her osv. Vi skal selvfølgelig være meget sælgende her. Vi skal skabe den her gode stemning. Vi skal skabe det her, at jamen hele det der udstråles på live peaks. Det der så sker, det er, når vi så kommer her længere ned i det område fra den her bund her og så op til dem. Det udvider jeg, kan jeg simpelthen udvide op og ned, som jeg vil. Og hernede, der vil jeg gerne have, at du kreerer en tekst igen, hvor vi kredser omkring søgeordet gavekort, eller hele ideen, eller hele historien om gavekort hernede. Fortæller om de mange gode forskellige steder, eller muligheder, som Live Peaks tilbyder. Altså i det hele taget, og det der, jeg håber, at du kan bidrage sådan som tekstekvilibrist, at du kan skabe en eller anden lækker tekst, hvor vi ikke bare skaber noget bla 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 søgemaskineoptimeret tekst, men også sådan, at hvis folk rent faktisk læser det nede, at vi beriger den med en god oplevelse ved at læse det. Men selvfølgelig også arbejder med søgemaskineoptimering. Den tekst, du lægger hernede, der må du gerne antage, eller der må du gerne bruge billeder, fordi nogle gange så kan man få en tekst til at glide bedre, hvis man har et tekst eller et billede til at skrive sig op imod, i stedet for at det bare bliver en stor lang klump tekst. Så når du skriver den i dit Word-dokument, så kan du sagtens tage nogle billeder og lægge ind, for ligesom at illustrere, at når vi så lægger teksten ind, så skal vi tage det her billede og lægge ind sammen med den tekst, du nu har skabt. Du må også gerne antage, at du kan linke til vores forskellige kunders hjemmesider, for eksempel. Hvis du skriver, at vi har mange spændende restauranter i København, jamen så kan man, nu er det Oliver, det er ikke København, men så kan du for eksempel lægge ind, at du kan for eksempel besøge Dragsholm Slot, hvor du kan få en fortryllende oplevelse på et middelalderslot og bla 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 bla, og så lægge et link ind til det vil sige ude på forsiden, nede for din tekst, kan man så linke ind til den her. Sådan at du hele tiden har nogle små stepstones i din tekst, du ligesom kan hoppe fra og hoppe fra og hoppe fra, eller hoppe til og hoppe til og hoppe til, når du skriver din tekst. Sørg for at bruge overskrifter selvfølgelig også dernede igennem, så det ikke bare bliver en stor lang klump tekst dernede af. Det bliver hurtigt træls at se på, og også forholdsvis kedeligt at læse for kunden. Det er helt fint, hvis du vil bruge en liste eller et eller andet til at liste 3 eller 4 restauranter op i forhold til det, du lige har skrevet. Men det vil jeg overlade til dig, og så kan vi ligesom prøve at tune det hele ind. I forbindelse med det her trailerkort, så lægger jeg også en e-mail til min kompagnon David, som du er meget velkommen til at skrive til, fordi han er den ansigtet udad til i den her virksomhed. Jeg prøver for det meste at holde mig under radaren og sidde og lave det, jeg laver nu. Og han har sådan et kælent øje for det grafiske, og også for teksterne og så videre, fordi han arbejder meget med de her mennesker, som har de her restauranter og wellnesssteder og sådan noget. Og ofte så er det meget kreative mennesker og sådan noget, som har et kvalitetssyn på mange ting. Så hvis du ligesom mangler noget input eller et eller andet, så er du meget velkommen til at skrive til David, og han er står til rådighed med at hjælpe dig, så du må endelig ikke holde dig tilbage. Så det er den første opgave, vi starter ud på Live Peaks. Det er simpelthen forsiden. Yes, jeg håber, det giver mening, og hvis det ikke, jamen spørg.
Jeg er altid til rådighed til svar. Eller med svar. Vi tager ved. Hej hej.